Det er fast arbejde. Hej Bjarke. Altså, Formiddag. ja, hvad må man kan gøre sådan der, ikke? Jo. Fandt du ud? Ja, det gør jeg faktisk. Uden store problemer. Uden alt for mange forkerte afkørsler. Jamen, det ser ud som om, at der er blevet lavet noget for nylig. Jamen, jeg går stadigvæk her. Jeg lavede faktisk... Udvider. Jeg lavede gelænder i weekenden. Og trappen i tirsdags. Det var sådan egentlig ikke meningen, men forsikringen, når sådan en som dig er deroppe, så vil det ikke have det er en hængebro, eller... Nå, okay. Du ved, de siger, det går ikke. Okay. Så jeg har måttet sende billeder til forsikringen. Okay. Vildt. Stærkt. Jeg har taget en bog med til dig. den vejer så meget, du kan se, om du kan få den helt op i det. Ja, det går da ikke. Fedt, tak. Er det en, du er medskaber af? Ja, det er kataloget for vores sidste udstilling. Wow. Men vi har prøvet ligesom at definere begrebet. Det var fordi, jeg synes, at det danske ord for design er flottere og mere meningsbærende end design, altså formgivning. Ja. Fordi hvis du ligesom... Det design kommer af at tegne, og sådan, man tænker tit på sådan noget med stil og mode og smag og sådan noget, ikke? Hvor mod formgivning, det handler jo om ligesom at give form til det, som endnu ikke har fået form, eller i virkeligheden at give form til fremtiden. Ja. Og i virkeligheden at give form til den verden, du godt kunne tænke dig at bo i fremtiden. Så når man lytter til det på den måde, så tænker man lige pludselig langt ud over smag og stil, men så tænker man mere over, okay, hvad er det for en verden, vi gerne vil bo ved? Og hvordan, ja, præcis. Ja. Så på den måde, så er det sådan en måde ligesom at få den op i et højere gear på, synes jeg. Jeg stødte ind i et begreb, og tak for den her. Det vil jeg glæde mig til at i det mindste bladre igennem. Jeg skal simpelthen over at læse det hele. Det vil sige, at jeg elsker. Tak. Men du har et begreb, oxymoron. Ja, præcis. Ja, som jeg stødte ind i et par gange. Ja. Og der tænker jeg, du har jo fat i nogle fuldstændig ud af kroppen uforståelige projekter. Så det her, det må da være sådan en oxymorons i forhold til, hvad du normalt beskæftiger dig med. Ja, præcis. Det sjove ved, jeg tror på dansk siger man oxymoronet, Ja. men det er jo et godt dansk ord, kan man høre, ikke? Men det er jo det der med, at det er to tilsyneladende modstridende elementer, som alligevel kan være perfekt samboende på en eller anden måde, ikke? Ja. Og tit er det jo sådan, at vejen frem hverken er højre eller venstre, men et eller andet underligt sted i midten, hvor at der sådan set er plads til begge idéer samtidig. Det kunne jeg godt tænke mig, at vi snakkede med noget mere om. Men jeg synes, vi skulle gå op og så have en kop te eller kaffe. Eller? Ja, det er fedt. Er det? Ja. Skal jeg lige gå op og ja, præcis. Du vil nok hellere sørge for dig, at man kan komme ind. Og du er den første, der kommer op af den sådan lidt mere sikre version. Men det er bæret over. På dansk siger det hedder oxymoroner. Det tror jeg. Oxymorons. Du må ikke hænge mig op på det, men oxymoron på engelsk i hvert fald. Oxymoron, synes jeg på dansk, at jeg har lavet mig fortælle. Der er et af kapitlerne i formgivning, der hedder oxymoron. Ja, det har fanget mig lidt, især når du kom her og tænkte, det var måske det clash at tage dig op i sådan en lille skur her. Ja. I forhold til, hvor du normalt bevæger dig. Det er jo nogle for mig helt utopiske projekter, som du manifesterer. Som også sætter, ikke bare er høje og store og komplekse og på mange kontinenter, men de er også fremsynede. Du prøver at sige, hvad er det for et liv, vi skal leve der, hvor vi er. Det er sådan, jeg i hvert fald læser dig. Kan du beskrive lidt om det, og så over i oxymoronfeltet? Jamen altså, først og fremmest kan du sige, at hver gang man bliver stillet en opgave, eller hver gang man har chancen for ligesom at give form til et lille stykke af fremtiden, om det er et hus i trætoppene, eller om det er et kvarter, eller om det er en by, eller om det er et højhus, eller en opera, eller en brandstation, eller en affaldsforbrænding, så har man jo... Så kan man sige, så er livet og vores kultur er jo sådan evolutionær på den måde, at den udvikler sig gradvis. Og hver gang, at der er nogen, der laver en ny version af noget,
så går det enten lidt bedre eller lidt dårligere end sidste gang, og så lærer man lidt af det. Og så på den måde, så er vores kultur jo sådan opbyggelig eller evolutionær. Sådan så hver gang, at du har chancen for at tegne et nyt kvarter eller en ny bygning, så skal du ligesom spørge dig selv, hvad for et kvarter kunne det være fedt at bo i, eller hvad for en bygning kunne det være fedt at bo eller arbejde i. Og hvis det er noget til at arbejde, hvordan arbejder vi nu, og hvordan tror vi, at vi kommer til at arbejde i fremtiden? Og hvis vi kigger 5 år tilbage, hvordan arbejdede vi lidt anderledes dengang i forhold til nu? Og hvis vi kigger på de rammer, vi har nu, hvis der var noget, vi kunne gøre anderledes, og det kan vi jo nu, fordi nu skal vi jo lave noget nyt, hvordan vil vi så gøre det anderledes? Så på den måde, så tror jeg, vi er sådan at spørge sig selv, eller faktisk, vi næsten er lavet som om, at du behøver ikke at lade som om det, fordi det er også rigtigt. Altså, du har faktisk som menneske, og som formgiver, som arkitekt, så har du muligheden for at skabe rammerne om det liv, du godt kunne tænke dig at leve. Og du har faktisk muligheden for at gøre dine drømme til virkelighed. Altså, du har jo ligesom siddet på et eller andet tidspunkt derinde og tænkt, de der træer, tænk hvis man nu. Og så har du sikkert ikke sådan helt været klar over, hvor bøvlet det vil være at bygge det her hus i træet, inden du gik i gang. Og det var sikkert meget godt, fordi ellers var du måske ikke gået i gang. Men så er det ligesom, på et tidspunkt, så er du godt i gang. Og når du så endelig er færdig, som nu sidder vi her, ikke, så har du faktisk realiseret en drøm, som på et eller andet tidspunkt bare var en... Det skulle være et legehus i lav højde til mit barnebarn. Men det er typisk mig, så stikker det lidt af. Hans mor giver hende, eller hendes mor giver hende aldrig lov til at komme herop. Hun har været her med Vilder en enkelt gang. Jeg beskæftiger mig rigtig meget med både råvarer, der hvor de kommer fra, primært landbruget eller produktionen, og tilberedningen af dem, og i det rum, det så foregår i, men også hvordan vi interagerer med hinanden i det. Kunne du prøve at fortælle lidt om, hvordan det nu... Jeg stødte for eksempel ind i Woven Toyota-projektet, som var helt... det skulle man lige tjekke ud på nettet, hvis man har lyst til at kigge ind i. Det er en helt forunderlig verden. Det ligner næsten en rumfilm her på planeten Jorden. Hvordan ser det ud i forhold til mad og fællesskaber og så videre? Jamen altså, jeg tror... Altså som du også har gang i på forskellige måder, altså der er jo nok ingen tvivl om, at madproduktionen i vist omfang rykker jo også tilbage ligesom ind i det, vi kalder byerne, og ligesom at folk også ligesom flytter ud og gerne vil bo midt der, hvor madvarerne kommer fra. Altså i det hele taget, så tror jeg, der sker det i øjeblikket, at man kan sige, at vi har lige nu en form for planlov, og vi har sådan en måde at gøre tingene på, som ligesom har ført til, at man går på arbejde i en kontorpark, og så bor du i sådan et parcelhuskvarter eller et eller andet, og så går du på indkøb i måske et shopping mall med en stor parkeringsplads rundt om. Og så ligesom så der hvor man ligesom laver ting der støjer, det foregår så i sådan en fabrikspark og landbruget, hvor man ligesom spreder lort på markederne og sådan noget. Det foregår ligesom derover. Så har man ligesom adskilt tingene, og det kan der være alle mulige gode grunde til. Og man kan også sige historisk, så kan man sige, der har fabrikkerne måske forurenet så meget, og de lastbiler, der kom til at se, har støjet så meget, at man har været nødt til ligesom at sige, okay, de her snavseraktiviteter, de er nødt til at foregå der. Men efterhånden som vores teknologi bliver mere sofistikeret, og efterhånden som vores forståelse af miljøet og de nogle gange utilsigtede bivirkninger, der kan komme af, at man gør det ene eller det andet, altså pesticider og gødning, der ligesom ryger ned i grundvandet og forurener vandløbene, blev man opmærksom på i 70'erne, og har man ligesom ændret praksiser. Så på den måde, så sker der jo det nu, at de ting, som plejede ligesom at være så forurenende, enten med støj, eller lys, eller lyd, eller forskellige stoffer, kan nu ligesom flytte tilbage og blande sig med andre ting. Det vil sige, at lige pludselig kan du have madvareproduktion midt inde i København. Lige pludselig så kan du rent faktisk have
forskellige former for industri midt inde i byen, fordi de faktisk ikke larmer så meget længere, eller sviner så meget længere. Og du kan have et kraftvarmeværk, hvor du kan stå på ski på taget og klatre på væggen, fordi at den røg, der kommer ud af skorstenen, faktisk er ren. Så på den måde, så er der jo ligesom åbnet op for en ny og mere spændende sammenblanding af tingene, end den der sådan monokultur, som har kendetegnet alle aspekter af samfundet, ikke mindst landbrug. Mm. Men tror du ikke, det bliver... Altså den version af fødevareproduktion, du taler om, den er jo også hyperindustrialiseret, og ja, hvis man siger kunstig kød for eksempel, sådan nogle versioner, de egner sig jo til at foregå i en silo inde i en kælder et eller andet sted, eller man dyrker grøntsager i kunstige miljøer med LED-lys. Er det virkelig løsningen, tænker du, at det skal være en væsentlig del af den store fødevareproduktion, der foregår sådan nogle steder? Altså, jeg tror, at sandheden er nok, at fremtiden er jo vil være en kombination af alle mulige ting, og noget vil blive mere sådan oplevelse, hvor at selve det at tage ud på et økologisk landbrug og klappe et får, og så købe en fårekølle bagefter, vil være en måde at gøre det på. Men der skal også gerne være mad til 10 milliarder mennesker på hele jorden. Ja, og hvis vi gerne vil have noget vildnis tilbage, og vi vil jo hellere have mere vildnis og højere biodiversitet, så er man nok nødt til ligesom at finde nogle kombinationer af forskellige måder at gøre det på. Og der tror jeg igen, det spændende er, at tit sådan rent retorisk har man sådan lyst til at sige, enten gør vi sådan, eller også gør vi sådan. Men min erfaring er tit, at det ene udelukker ikke nødvendigvis det andet, tværtimod. Mm. Ja, jeg er helt med, og det er et dejligt svar, at det skal gå hånd i hånd. At det ikke er sådan one size fits all. Ja. Sammen med en arkitekt, jeg har kendt i en del år, Erik Juhl, der har vi siddet og driblet lidt rundt i tankerne om at lave vertikal dyrkning på sydvendte gavle. Nå, altså i jord. Ja, selvfølgelig, ja. Og sige, altså noget, der skulle være både lønsomt og produktivt og æstetisk. Det drømmer jeg om en dag, jeg kunne manifestere. Ja. I forhold til at bare komme det ind i mørket. Jamen, LED-lys. Og der vil sige, at der er der faktisk en... altså, vi laver faktisk i Vancouver et projekt, som hedder The Greenhouse. Men det er faktisk et biobrændsels cogeneration plant, altså både elektricitet og varme. Og så har vi simpelthen pakket det ind i et drivhus. Mm. Sådan så, at den sydvendte facade og hele taget er sådan et drivhus, hvor at man faktisk tager den CO2, som er et biprodukt af energi- og varmeproduktionen, og pumper den igennem de her rør. Og så er det sådan et meget sofistikeret hollandsk, så alle overflader er malet hvide. Rørene er også hvide. Og så vokser de i lekanødder med gennemstrømning. Og så får de ligesom lov til at trække vejret med sådan en beriget CO2. Sådan et cirkulært system. Sådan et cirkulært system, ja. Sådan så at du faktisk får boostet på en helt naturlig måde planternes vækst. Du sørger for også, at et hvert foton, der rammer gulvet, bliver ikke ligesom spist af den sorte muld, men bouncer tilbage og rammer bladene. Men sådan så, at det her, altså i virkeligheden det her kraftværk faktisk lever i symbiose med de her planter. Planterne får et boost, men napper så en god del af CO2'en, inden at den rydder videre i systemet. Det er jo sådan nogle systemer, der er fokuseret på landbrugene i økologiske og især biodynamiske versioner, er optaget af alt det cirkulære. Hvordan sørger man for at lukke et kredsløb, der ikke bare importerer alverdens energier og materialer? Ja, der må faktisk, altså, du kan næsten sige, at forurening er jo en værdifuld ressource, som endnu ikke er blevet identificeret som sådan. Så derfor bliver den bare ligesom smidt ud. Altså enten smidt ud i vejkanten, eller sluppet ud i en skorsten, eller hældt ud i åen. Men i virkeligheden, så
så er alle de her ressourcer, altså det gamle træ, som du har brugt til at bygge dit hus her, altså det er jo virkelig ellers bare sådan noget byggeaffald, som kan ryge et eller andet sted hen. Det var faktisk sådan, den her himmelkasse startede. Det var egentlig bare overskud fra byggeriet, hvor jeg overtog de gamle byggematerialer, da jeg købte huset. Der lå en masse til overs. Ja. Det var egentlig føltes fornuftigt. Og så gå på jagt efter gamle vinduer og så videre. Ikke? Ja, præcis. Jeg kunne godt tænke mig at tage dig et andet sted hen. Både op i højderne, men også ud på landet. Sådan, hvis man siger, hvordan ser du sådan urbaniseringen? Knækker det på et tidspunkt, så vi deurbaniserer? Kommer det til at ske inden for de næste 100 år? Og hvad med mennesket i højderne? En pige, jeg kender, Katinka Hausner, har forsket sammen med Bildt og Realdania i, hvad der sker, når man bevæger sig op i højderne. Hvor det ser ud til, at op til 15 etager oppe, der får man faktisk øget livskvalitet. Det overrasker mig helt vildt. Og spændende. Over de 15, der skal man sørge for nogle sociale fællesskaber og andet. Altså noget, der faktisk lyder som om, at det er doable. Altså det kan man skabe. Men at man faktisk ser lys, udsigt, muligheder og man føler sig velstående, når man kommer op i højderne. Det er spændende. Det er sjovt. Det er sjældent, at en sociologisk undersøgelse når derhen. Ja, men, det er en dansk undersøgelse. Ja, det er fedt. Jeg er vild med det. Ja. Så de to ting, deurbanisering og så opad, det er jo det modsatte af at være krympet sammen i et villakvarter med koteletgrunden og så videre. Ja. Eller 3-5 etager inde i byerne, men højt op. Ja. Hvordan ser du det? Jamen, det er... Hvad er det for liv, vi skaber der? Jamen altså... Jeg har tit tænkt over det der med... Altså for eksempel, nu er jeg født og opvokset i Danmark, og man skulle ligesom tro, at i sådan et fladt landskab som Danmark, at der tænker man ligesom, om der er sådan åbent, og fordi der ikke er noget, der stikker op, så er der ikke noget, der blokerer. Men til gengæld gør det så også, at en hæk er nok til, at du ikke kan kigge forbi den. Ja. Hvorimod, hvis du vokser op i de schweiziske alper eller sådan noget, så kan du ligesom altid se en stor del af resten af verden. Altså du forstår, synes jeg, på en anden sådan mere intuitiv måde, at der hele tiden er det andet og de andre. Altså den der sådan bevidsthed om, at verden er større end din egen koteletgrund, tror jeg er ret interessant. Og så tror jeg, at så tror jeg også i virkeligheden, at der foregår jo hele tiden, altså nu har man meget her de sidste 10-20 år snakket om, at verden bliver sådan massivt urbaniseret. Men der tror jeg, at den urbanisering, man snakker om, altså det er jo altså i høj grad i tredje verden, at folk rejser fra deciderede landsamfund ind til de større bymæssige koncentrationer, men hvor meget af det, som der bliver benævnt by, vil svare, altså der vil Hørsholm nok også til. Ja. De to største byer, jeg kender til, som faktisk på mange måder er nogle af de bedste steder at være, fordi de er ret grønne og behagelige at bebo, det er sådan set Mexico City og Tokyo. Og de er sådan set kendetegnet ved, at det er enorme byområder, hvor der er nogle højhuse, men det er ikke sådan en Manhattan, hvor man ligesom har crammet 2.000 skyskrabere ind på en lille klippeø. Det er sådan mere sådan en variation af forskellige beboelsesformer, fordi igen så tror jeg, at hvis du kigger inden for sådan noget økosystemer, så jo mere biodiversitet, og jo mere sådan diversitet i habitat, jo større rigdom vil der være. Altså, og jo mere, resilient, altså jo mere modstandsdygtig vil et økosystem være, hvis det består af mange forskellige livsformer og mange forskellige plantearter, der ligesom er indbyrdes forbundne. Ja. Sådan så jeg tror, at igen den der gamle idé, altså Le Corbusier er helt berømt, han havde sådan noget, han kaldte plan voisin, hvor han ville rive hele Paris ned
undtagen af Notre Dame, og han havde ligesom identificeret et par historiske bygninger, som man tænkte, okay, men så resten, det skulle rives ned og blive til en park, og så skulle alle pariserne bo i sådan nogle 40-etager høje huse, fordi at det måtte ligesom være udsigt, lys, luft, solskin, park, og så lige et par historiske bevaringsværdige. Ja. Men det er måske også meget godt, at han ikke slap afsted med den. Og det er meget sjovt for eksempel, at hvis du tager sådan nogle af de mest biodiverse områder, man kender i verden, som for eksempel Amazon-regnskoven, der fordi der er så mange interagerende livsformer under trækronerne, så uanset om det regner eller sner, det gør det så aldrig, men altså blæser eller er varmt eller koldt, fugtigt eller tørt over trækronerne, så under trækronerne, så er der så mange forskellige livsformer, der ligesom kan skrue op og ned, sådan så at der er en total konstant. Ja, det er ligesom dome nærmest, ikke? Ja, præcis. Men hvor det er ikke sådan en kunstig membran, det er bare en masse forskellige, skal vi kalde det termostater, som ligesom skruer op og ned, som ligesom beholder sådan en stabil konstruktion. Fugtighed, temperatur og så videre. Og det tror jeg faktisk, at storbyen, når den er bedst, er lidt det samme. Altså et meget komplekst økosystem med mennesker og forskellige professioner, og som gør, at uanset hvad der ligesom sker med verdensøkonomien, eller med det ene eller det andet, så vil den ene kunne træde til, og den anden vil kunne træde fra, og man ligesom bevarer den her stabilitet. Så der altid harmoni på gadehjørnet. På en eller anden måde, altså, hvis man kan nå derhen, så tror jeg, at det er det, der er potentialet.